Anpartsselskaber og aktieselskaber betaler 25% i selskabsskat. Udover årsregnskabet skal selskaber normalt lave en årsberetning, hvor udviklingen i selskabets økonomiske forhold beskrives på baggrund af årsregnskabet. Årsregnskabet revideres af en registreret eller statsautoriseret revisor. Dette er dog ikke et krav for små aktie- og anpartsselskaber. Årsregnskabet skal godkendes på selskabets generalforsamling og være underskrevet af både revisor, ejer eller direktion og bestyrelse. Når regnskabet er godkendt og senest 5 måneder efter regnskabsårets afslutning, indsendes det til Erhvervsstyrelsen, og selskabers regnskaber er offentligt tilgængelige, og alle kan bede om at se et registreret selskabs regnskab. Tak fordi du kiggede med.